Velkommen til Fiber i Farver, nummer 145, og vi starter lige flot ud med en tusse i halsen. Det er blevet tirsdag igen, og klokken er 11, og jeg vil gerne sige velkommen til alle jer, der har fundet herind på min live strikkepodcast, strikke og spinde, og hvad har vi? Jeg sender jo som hovedregel live hver tirsdag formiddag. Klokken 11, og i dag er ingen undtagelse. Kort præsentation, lige når jeg har gjort sådan her. Mit navn er Birte P., og jeg har Garngalleriet Mikrofarveri, som er butik i Brastrup, en lille by mellem Horsens og Silkeborg, og det er også farveri herhjemme på Saltendal Hus. Og jeg bor sammen med Thomas, min mand, og vores kat, der hedder Solo. Thomas er jo nogle gange med, når han har fri for patienter. Men i dag er han ude og stå ved briksen. Så ham må vi undvære. Det er ellers mega hyggeligt, synes jeg, når vi er to til at sidde og snakke om det. Men det kunne jo være, at jeg kunne finde ud af et eller andet med en af jer en dag. Så vi kunne lave en lille samtale podcast. Det kunne være meget hyggeligt. Det må jeg lige tænke lidt over. Men i hvert fald velkommen til jer, som ser med her live. Og også velkommen til jer, som må se det senere. Jeg bliver meget glad for... Nu er den der igen, den tusse. Undskyld. Jeg bliver meget glad for likes og kommentarer, og ja, også hvis I har lyst til at dele og sprede budskabet om den her lille niche-podcast, som det jo er. Ja, det vil jeg gerne sige tak for på forhånd, og tak for at abonnere på kanalen selvfølgelig. Yes. Mine adresser på sociale medier, Instagram, Ravelry, Facebook og webshoppen selvfølgelig, kommer til at stå under videoen, når den er færdig og uploadet. Og der lægger jeg også, i det omfang jeg husker det, links til det, som jeg taler om, eller i hvert fald det vigtigste af det, så det som jeg taler om i dag. Så ja, jeg kan se, at der er livlig aktivitet på chatten, og jeg vil da lige sige goddag til jer, som er med der. Og velkommen til Susanne fra Saxkøbing, er klar med kaffe og ærmestrik. Skål i kaffe. Jeg må hellere skynde mig at drikke den, for den er allerede lidt halvkold. Så. Og velkommen til Pia fra Thy. Og til Inge fra Sejling, som spinder luksusfiber fra Farvelyst. Not bad. Og velkommen til Eva, som er med fra Fyn. Og velkommen til Bitten fra Solrige Valby. Jeg strikker på Nordic Mix sweater til min datter, skriver du. Oh, den er så flot, den der Nordic Mix. Jeg vil lige prøve at se, om hvis I ikke kender den, det gør I sikkert alle sammen. Men ellers så kan jeg lige hurtigt forsøge at finde en... et billede. Nordic Mix. Så. Så kommer den lige om lidt. Hvis ellers tingene ikke driller mig for meget. Sådan der. Sådan ser Nordic Mix ud. Og det er jo et skønt mix af forskellige mønstre, som strikkes i tofarvet mønsterstrik. Og jeg synes, den er vanvittigt flot. Det er bestemt en fristelse. Tak fordi du lige minder mig om den, Bitten. Yes.
Og videre og sige velkommen til Jette fra Brabrand. Jeg spænder på et nyt projekt, skriver du. Norsk sommer på Naturbrug Shetland. Bøgebladet på Oatmeal BFL. John Arbon Harvest Hughes. Måske en mere til firetrådet. Ej, det lyder spændende. Og velkommen Bente, som sidder og venter på posten, som kommer med garn til julesvitter. Og ja, det er jo ikke for tidligt. Vi er allerede i april, og der er kun 8 måneder eller sådan noget til jul. Helt vildt. Og velkommen til Tone fra Hørning. Jeg er klar med noget hønsestrik på pindene. En trøje i størrelse 6 år. Dejligt at få brugt nogle garnrester. Bestemt. Og velkommen til Charlotte. Mors Angora ser med fra venteområdet på Aalborg Universitets Hospital, hvor jeg strikker endnu en vandnymfeti i hjemmefarvet garn. Yay! Og velkommen, Merete. Og du er også på. Håber, at du kan være med hele timen. Sidder og beundrer den næsten færdig hundsøkavl. Ja, og den får I andre også lov til at se lige om lidt. Og velkommen til C3 Ulle. Det må være Lene. Min yoga var aflyst i dag, så jeg kan være med her og strikke på en børnetrøje. Og velkommen til Lisa fra Vanget. Ja, og det skriver du også der, Lene. Det er altså mig, Lene. Og velkommen Charlotte fra Frederiksværk. Og velkommen til Evi fra Aalborg. Strikker ærme på sweater i shetlandsuld til mit barnebarn på 11. Han har selv farvet 3 forskellige blå og sammensat en model, og mormor er stolt. Ej, det kan jeg godt forstå. Det er godt at få dem lært op tidligt. Bare se med min Thomas. Han startede jo med at først at spinne og så strikke i en alder af, jeg ved ikke hvor gammel han var, 10-11 år eller sådan noget, måske lidt yngre. Og Leila er med. Velkommen til dig. Du sidder og strikker på Ravsjæl 2023 fra Flittilise. Og Bodil er med fra Hørve, Gammel Hørve. Velkommen til dig. Og vi har Karin med fra Grimslev, Sverige. Strikker på en teststrik. Og Jette er med fra Fjerdslev. Velkommen. Og Julia er med. Velkommen til dig. Spinder på tredje fed af fed kormon. Så skønt et spind. Og velkommen til Anna Majbrit. Lytter med, mens du lige ordner lidt af hvert. Og Eva, du skriver, at du er spændt på temperaturtrøjen. Og det vil du gerne være med på. Jamen, det er jo ikke for sent at hoppe på. Hvis man gerne vil strikke april-temperaturerne, ligesom jeg gør, så kan man jo gå tilbage og se. Der er ikke gået så mange dage i april endnu, så det er til at overkomme. Man kan sagtens hoppe på. Men mere om den lige om lidt. Den her tusse. Den driller. Og velkommen til Ida. Fyn strikker 4. april om. Okay. Og Merete, du vil gerne ud og potte med mig. Ej, jamen det synes jeg bare, vi skal finde en dag til, og så aftaler vi det. Yes, jeg glæder mig allerede. Og velkommen til Birgit fra Glamsbjerg. Jeg sidder og strikker ting. Drikker te og strikker på en stormsvitter fra Petit Nit. Og velkommen til Anne-Sophie fra Gram, strikker Flowerpress cardigan julekalenderspind. Det var en god idé. Det tror jeg er en rigtig passende model til alt det forskellige farvede garn. Og velkommen til Leila. I dag spinder jeg den fineste steigaruld. Cardigan. Steigaruld.
nyt ord for mig. Det kunne være rart, hvis du lige ville fortælle lidt om det, Leila. Og velkommen til Lisi fra Nykøbing F. Og velkommen til Pellemor Pia fra Holbæk. Kom til at starte på et tæppe, faktisk to. Ah, det. Net happens, som man siger, ikke? Og velkommen til Gitte fra Fyn. Er lige blevet færdig med en t-shirt lavet fra pind til pind, så nu skal der startes en ny sommerting op. Yay. Og Britta er med fra Helsingør med myntete i koppen, strikker på Mobi-svitter til manden. Velkommen til Tina. Jeg sidder og slapper af og strikker på en lækker Volkswagen. Ja, man kan strikke lidt af hvert. Skål i kaffe, og velkommen alle sammen. Okay, jamen lad os springe lidt ud i det med det samme. I skal jo bare bruge chatten, og husk, at den er offentlig og bliver gemt, og kan ses senere af dem, der tilfældigvis kommer forbi. Men så tror jeg faktisk, at jeg vil starte med at vise lidt af jeres projekter, fordi nu har I jo selv lige nævnt lidt her i chatten, nogle af jer. Og Leila, du skriver lige her, Steiger er en af de særnorske sav, altså forraser. Den har fin uld og er meget blød. Okay, det lyder rigtig spændende. Steiger. Det skal jeg huske. Vi får den lige smidt herop. Sådan der. Så kan I andre også læse det, hvordan det staves og så videre. Yes. Ja. Jeres projekter. Til det, der vil jeg lige... vende rundt her og lave en lille fin baggrund herude fra min tur i søndags nede på Gedesøvejen, hvor der står en flot knækket gammel træ, som der ikke er liv i mere andet end en masse tynd og svampe. Den er så fin. Okay, jeg starter lige her med at vise flot strømpegarn, som Tone har spundet og kædetvundet. Det er, som I kan se på billedet, så er det den farve, der hedder Onkel Kurt. Og det er en 100 grams flætning af sokkeblend, som består. Det her er den gamle sokkeblend. Superwash uld, mohair og silke. Min nye sokkeblend er med Coydale uld, som ikke er superwash behandlet. Og det ser rigtig fint ud, og Tone skrev inde på Ravelry, hvor jeg har fundet den i Garngalleriets gruppe, at der er 280 meter på 100 gram, og den er spundet på en Bosworth. Det ser super godt ud. Det bliver lækre sokker. Pia er i gang. For uden de to tæpper, som lige er startet, så er der også gang i en shorty her, som er af Anne Wenzel, så vidt jeg husker. Lækre sommerfarver. Og her har vi Meredes projekt, som der også lige var talt lidt om, nemlig Hundsøkavl, som er en halsedisse, og som kun mangler lige at få de to lodrette sider, som I kan se. Få dem lige sygt sammen, det skal være her midt bag. Og så er det jo sådan en kavl, som går ned i en spids fortil. Og jeg kan jo lige vise, fordi jeg har faktisk selv gang i en. Jeg er ikke kommet ret langt endnu, men den
Nej, det passer jo ikke, hvad jeg siger. Det her, det er den kant, der skal syes sammen. Så den kommer til at gå sådan her. Det giver ikke så meget mening. Men den her hundsøkavle, som jeg strikker på indimellem, det er ikke nogen UFO. Men den strikker jeg i en af de nye farver i Noro Korean, som jeg fik hjem for en måneds tid siden eller sådan noget. Og der strikker jeg sådan lidt stribet, stribevis med samme farve, men jeg bruger to nøgler og har startet forskellige steder i farveforløbet, sådan at der bliver variation i det her stribeforløb. Hundsøkavl. Og kureren, som jeg strikker den i, er jo tykkere end det, jeg egentlig har skrevet opskriften til. Så jeg har gået op i pindestørrelse og ned i maskeantal. Så strikker egentlig mest efter målene. Så ja. Men den glæder mig til at se færdig, denne her kavl, Merete. Lækre farver. Så er der lidt væv, billedvæv. Det er Lone, som har gang i... Det har jeg fået skrevet op. Den hedder noget med menneskemængde eller sådan noget. Den stil. Folkemængde. Det kan man se inde på... min Facebook-gruppe, som hedder Garngalleriet Mikrofarveri. Der har hun lagt billeder op af det her fine billedvævsprojekt. Og så vidt jeg kan forstå, er kommet cirka halvvejs. Julia er i gang, og det hørte vi jo også lige her i chatten for lidt siden, med at spinde et gradientsæt eller fadesæt i kormo-uld, som jeg har farvet. Og gradientsættet består af 5x100 gram kormofibre. Og Julia gør det, at hun simpelthen disser fibrene først, inden hun spinder. Og at disse, det er at trække fibrene igennem en eller anden dims, en dis kalder man den, med et lille hul, sådan at fibrene bliver trukket ud i et langt, tyndt bånd. Det gør, at fibrene løsner sig lidt faktisk, og bliver nemmere at spinde jævnt og ensartet. Så. Det kan være en rigtig god øvelse at gøre, inden man kaster sig ud i at spinde sine fibre. Og her er de to første bunder fra gradientsættet, som Julia har spundet. Og vi kunne høre på her i chatten, at der er godt gang i det tredje. Så det bliver fint. Og Jette har spundet. Også det ligner også en fade. Nej, jeg tror, det er noget, der selv er blandet. I kartemaskinen står der. Det ser også bare rigtig godt ud. Skønne farver. Her er også nogle skønne farver. Det er Inge, som har spundet julekalenderspind og har valgt at spinde farverne hver for sig, og derefter tvinde dem parvis, sådan to forskellige, som er sådan lidt lig hinanden. Og det, der kom den her flotte, flotte gradient ud af, det synes jeg er en rigtig, rigtig fin idé. Så spændende at se, hvad der kommer videre ud af det lækre garn. Yes. Og temperaturstrikken. Ida, som jo skrev her på chatten for lidt siden, at hun var i gang med at strikke 4. april om. Den kan vi ikke se her, fordi her kan vi se 1. og 2. april, nemlig. Ida strikker
på en efter det samme mønster og mønsterdiagram som jeg gør, og som jeg har skrevet om på min blog inde på garngalleriet.dk. Der kan man gå ind og se detaljer om det, hvis man har lyst til at være med. Der er både diagram og maskeantal til den størrelse, jeg strikker, men man kan ændre på det meget enkelt. Det er jo en bluse eller t-shirt, som strikkes oppefra, og det er ret enkelt. Der er ravland på, og mønstret er det samme hele vejen, så det eneste, der ændrer sig dag for dag, det er farverne i forhold til, hvor varmt og koldt det er. Mere om det lige om lidt. Men jeg skal lige fortælle her om Idas udgave, at der er valgt at strikke hver dag med 6 omgange i stedet for 5, som jeg har, fordi at der bliver strikket på pin 2,5 i stedet for. Og Ida har fundet farver, jeg kan ikke huske hvor mange, men har fundet farver i 2 forskellige garnkvaliteter, som passer til hinanden i tykkelsen. Så forløbig ser det rigtig fint ud. Jeg glæder mig til at se mere. Godt. Yes. Så det var, hvad jeg havde fundet. Det kan sagtens være, at der er mere at hente inde på Instagram, men, og det brokkede jeg mig også over sidste gang, de har jo igen lavet om på søgefunktionerne, når det gælder tags, så at når jeg går ind og søger på tagget fiber i farver, så kommer det hele hulter til bulter, helt tilbage fra, jeg tror, de ældste, jeg så i dag, blandet sammen med de allernyeste, de var fra 2020 faktisk. Nej, det kan ikke passe. 2021. Men i hvert fald, det hele bliver blandet hulter til bulter, så man ikke længere kan vælge at se de seneste opslag først, desværre. Så jeg fandt nogle stykker der, som I så, og muligvis har jeg misset nogen, men så må de måske komme med en anden gang. Ja. Inde på Ravelry har jeg jo så også fundet et par stykker, som jeg også har set, blandt andet Idas og Tones, og jeg har også fundet nogen ind på min Facebook-gruppe. Okay. Og mens jeg har siddet og vist ting og sager, så er Lene kommet med. Velkommen til dig. Du strikker ikortkant på et tæppe til barnebarnets konfirmation. Og Tina strikker en lækker vest bluse i Hjelholt, Ulgarn. Nyder kaffe og dejligt at hvile stængerne efter fitness-træning. Ja, skål. Og Meretes kavl er syet sammen. Yes. Og du skriver, du er meget tilfreds. Og det er jeg glad for at høre. Jeg lægger et link til Hundsø kavl. Skal jeg skrive? Hundsø. Hvis der er nogen, der vil ind og se opskriften inde på Ravelry. Og apropos opskrifter på Ravelry. Jeg har faktisk udgivet hele 2 opskrifter siden sidste tirsdag. Den ene er opskrift på denne her sweater, som hedder Vingsø. Det er en domino sweater, som skal lige rejse mig lidt om, så I kan se, hvordan den ser. Den er strikket med et stort bærestykke, om man kan sige det sådan, i dominotern, som går langt ud over skuldrene, ud på overarmene. Så er der strikket sidestykker på, og der er strikket ærmer på og kant.
På bagsiden er den cirka magen til, men der er en ekstra kant, eller en ekstra trekant heroppe i nakken. Den er strikket sådan, at man først strikker dominostykket, så bliver de strikket sammen over skuldrene, så man har sådan nærmest en poncho, og så til sidst de ensfarvede stykker strikkes til. Og der er lige lidt syning ned i siderne og her ved ærmerne, og så er den fikser færdig. Gitte, du skriver, fik en tanke, kunne man eventuelt ændre tag hvert år, så man nu skal bruge fibre i farver 24? Det er en idé til overvejelse, fordi det vil jo betyde, at jeg ikke skulle sortere igennem flere års opslag. På den anden side, så er der noget med, at det også er, visninger er også begrænset af, hvor mange gange sådan et tag er brugt. Så hvis det er brugt under 100 gange, så får man slet ikke noget at se, så vidt jeg husker. Noget af den stil. Men ja, det er lidt umuligt. Men jeg skal lige prøve at tænke over det. I hvert fald tak for forslaget. Det er ikke så nemt at styre de der algoritmer. Yes. Lidt tilbage til sweateren her. Den hedder som sagt Vængsø. Og det er en ældre model, vil jeg lige sige, som jeg har genoptaget for nogle tid siden. Sweateren her har jeg ikke selv strikket. Det er en af mine dygtige strikkere, der har lavet den til mig, til butikken. Den er strikket i Jamieson & Smith 2-ply jumper weight, i to grå farver, den koksgrå, som hedder 81, og den her mellemgrå, som hedder 27. Ja. Den grønne er en merino silke, som jeg selv har farvet. Og den... jeg synes jo, det er lidt specielt, som den mørke og lyse Shetlandsuld ligesom ændrer farven på den grønne også. Det er sådan lidt sådan noget kontrasthalløj. Ja, men det er en sweater, som indtil videre kun kommer i to størrelser i opskriften. Og jeg har egentlig udsat lidt at udgive den, fordi jeg vil gerne have nogle flere størrelser i. Men der er simpelthen så mange, som bonger mig for, kommer den ikke snart, kommer den ikke snart, kommer den ikke snart. Og så har jeg valgt at udgive den med de to størrelser, der er nu. Og så kan jeg eventuelt opdatere den senere, når jeg får tid til at regne ud eller få strikket den op i en større størrelse. Så den er nu, så ligger den i den her, som er en størrelse lille. Den svarer til en small medium. Den har en overvidde på omkring 100. Og så ligger den i en størrelse stor, hvor overvidden er på... Lad mig se. Vængsø. Det kan jeg slet ikke lige overskue her. Den er vist på 100. Jo, der står det. Der var det. På 112. Cirka. Yes.
Tak skal I have. Vængsø. Og der kommer lige et link til den et eller andet sted. Skal lige se, om jeg kan finde det rigtige link og vise jer. Der. På Ravelry. Og man behøver jo ikke at have en Ravelry-konto for at købe opskrifter derinde. Det kan man sagtens. Den ligger ikke på min webshop endnu, da det der med at få lagt opskrifter ind, det har jeg ikke lige fået gjort endnu. Det kan være, at det skal gøres hen over sommeren, så de er lidt begge steder. Men i hvert fald ligger den på Ravelry, både på engelsk og på dansk. Yes. Jeg kan så lige tilføje, at til denne her størrelse er der brugt 300 gram af den mørke Shetlands uld og 100 gram af den lyse farve. Så er der 50 gram af den lyse farve og 100 gram af merinosilken. Så. Ja, og jeg har strikket på. Nej, jeg har ikke strikket. Den strikkes på pin 3, eller den pin, jo, som I ved, som man skal bruge for at få strikkefasthed. Ja. Godt. Det var Vængsø. Jeg skriver lige, hvordan det staves, fordi det kunne man heller ikke rigtig se på linket. Vængsø. Sådan der. Vængsø er en sø, som ligger ikke så langt herfra, udretning af Søndervissing. Mm-hmm. Ja, og så har jeg jo udgivet en til opskrift. Og det er ikke min egen, det er Thomas's. Og det er opskriften på hans julesøhus, Kavl, som I ser her i den udgave, han har strikket til mig. Og han har strikket denne her til sig selv. Opskriften på julesøhus, Kavl, den ligger også på Ravelry. Denne her. Ja. Jul til hus, Kavl. Og den er jo strikket også i Jamieson & Smith 2-ply jumper weight. Thomas har slået sig løs og brugt 15 farver til hver. Så. Og det er jo det, der gør, at den er så fantastisk smuk, og der er et flot, flot farvespil i det. Og meget livlig, og bestemt på ingen måde nogen kedelig halsedisse at rende rundt med. Og jeg har siddet og tegnet diagrammerne. Jeg har siddet og tegnet diagrammerne på begge farve. Forslag med farvenummer, og de ligger i opskriften begge to. Man kan jo sagtens nøjes med færre farver. Man kunne egentlig bruge bare to farver, hvis man har lyst til det. Det ville måske være lidt kedeligt. Men altså, man kan sagtens nøjes med, ja, hvad skal vi sige, en tiste 7-8 stykker eller sådan noget, tænker jeg, og så stadigvæk få flotte, flotte farveovergange. Ja. Og få det samme fine udtryk, som Thomas har lavet. Tag den lige på. Det bliver kun kort, fordi det er varmt. Af med brillerne. Dejlig varm Kavl, som
kan trækkes godt op over næsen og ørerne, hvis man er rigtig ude i noget koldt vintervejr og blæst. Jeg har brugt den her, men inden det blev så lunt i vejret, brugte jeg den, når jeg skulle ud og cykle. Så dejligt. Om konstruktionen af den, der kan jeg sige jo, at den er strikket selvfølgelig på rundvind. Ud i et stykke, og starter og slutter med tofarvet rib. Og så det her flotte mønster. Forskellen på de to her, ud over farverne, det er, at denne her, på den første, der strikkede Thomas kun en omgang ensfarvet inden næste tofarvede omgang. I nummer to, den til mig, der ville han gerne lige eksperimentere med, hvordan udtrykket blev, hvis han tog to omgange ensfarvet imellem hvert mønster. Så det gør jo, at denne her er lige 2 centimeter højere, om man så må sige, end den anden. Og det er jo smag og behag, hvilket udtryk man helst vil have. Det er jo ikke, fordi der er så stor forskel, men alligevel. Og jeg er lidt ambivalent i forhold til det, fordi jeg synes faktisk, det er pænest med de to omgange. På den anden side, så kan jeg bedre lide højden på den her. Så. Men ja, der er jo så ufattelig mange muligheder for at variere sådan noget her, så det er helt hyggeligt. Men i hvert fald ligger den opskrift så også på Ravelry, på det link, som jeg lige smed op til jer før. Og det skal også nok komme under videoen senere. Godt. Så det var Jules Søhus kavl. Nu er kaffen blevet kold, tror jeg. Ja, den er bedre, når den er varm. Det vil jeg sige. Godt. Yes, så synes jeg, at vi skal snakke lidt om temperaturstrik. For nu er april jo rigtig godt i gang, og vi har haft både kølige nætter og dage, og vi har haft lune nætter og dage, og det afspejler sig jo i hvordan farverne falder i april temperatur 10. Okay. Og lige nu skal de have, ups, han vendt rigtigt. Øjeblik. Så. Lige nu er jeg midt i at strikke mønsterstriben fra i går. Det er jo sådan, at jeg kan ikke med sikkerhed sige endnu, hvilke farver jeg skal bruge for dagen i dag, så jeg strikker dem jo en dag forsinket. Så, den her Shocking Pink hernede, som hedder farve 52, den svarer til, at vi faktisk lige nøjagtigt nåede op på på 18 grader i går eftermiddag. Det var helt vildt. Som baggrund der har den farve FC24, som svarer til 6 grader, som var den køligste temperatur. Og jeg tager jo og går ind på DMI's hjemmeside og kigger på deres vejrarkiv. Så finder jeg min kommune, som er Horsens. Og så vælger jeg, at den skal vise efter dage, sådan at
fordi som default, så kommer den aktuelle dag op. Men man kan gå ind og skifte det, så man ikke får temperaturen for time for time, men så man får temperaturen for måneden dag for dag. Og der kan jeg så gå ind og læse den højeste temperatur, der er målt i kommunen den dag, og den laveste temperatur, der er målt i kommunen den dag. Og det er de to, jeg kører med. Så i går, der var det 6, og det var 18. I forgårs, der var det 16, som er den her lysrøde koralfarvede, som hedder nummer 8. Og den har en baggrund med den koldeste farve, som var 9 grader. Og det er den farve, der hedder FC11. Og dagen inden, der var det samme koralfarvede, 16 grader. Og så der var den laveste helt nede på 4 grader, farve 141. Og så videre derudad. Jeg, som gerne vil være med, behøver jo ikke at bruge samme garn og samme farver og samme opskrift som mig. Jeg havde egentlig tænkt, at det er princippet, der styrer. Og hvis man har lyst til at strikke striber, eller man har lyst til at hækle firkanter til et tæppe, eller whatever man har lyst til, så er det lige sjovt. Men jeg vil i hvert fald gerne dele det, som jeg har gang i her. Jeg synes simpelthen, det er mægtigt sket. Og det er det første, jeg gør om morgenen, når jeg står op. Det er at tjekke, hvilke farver jeg skal strikke med. Og så går jeg i gang med det til morgenkaften. Jeg skal lige sige, at det, I ser her, den her del af det, det er bagstykket. Så er der jo Ravland. Kommer det her. Og på skulder- og ærmestykker, der bytter jeg om på bundfarve og mønsterfarve, sådan at det er den koldeste temperatur, som danner det her diamantmønster, og de varmeste farver, som danner baggrunden. Så det er sådan lidt et... Det er den sjove ting. Jeg synes ikke, det fremgår så tydeligt her. Åh, det gør det. Ja. Jeg har ikke bestemt endnu, hvor lange ærmerne skal være. Det kommer jeg til. Men i hvert fald går det derudad, og jeg tager jo ud 8 masker ud på hver anden omgang. Så i løbet af 2 dage, så bliver der øget med... Skal vi regne det ud? 40 masker. Ja. Og jeg tænker, at når jeg har strikket en 3-4 dage mere, så skal jeg lige have den over på en længere rundpind, eller en rundpind mere, og så lige få den prøvet på og se, hvor langt vi skal lige nu, inden der skal deles til krop og ærmer. Yes. Temperatur april. Ej, Pia, det var et super godt navn. Jeg var lige ved at sige et fransk ord der. Tak. Og tak, Merete. I skal lige se, hvad Pia hun skriver her. Temperatur april. Er det ikke genialt? Jeg synes, jeg det er. Tak. Og Tina, du skriver, at den er smuk i farverne. Ja, ikke også? Altså, jeg har jo valgt, hvor mange farver var det? 32 forskellige farver, ikke? Ud af de godt 100, som er i Jameson & Smith palette. I kan se dem her. Og jeg vil gerne spole tilbage og pause og tage dem, hvis det er sådan, at I har lyst til at kopiere mine farver. Men jeg har jo valgt ud fra, at jeg helst ville have de klareste farver,
klareste, varmeste, lyseste farver, men alligevel have den der graduering fra kold til varm. Så. Og det gør, at de der, den mest douche af dem, kan man sige, det er den her, som er 0 graders farven, som jeg startede med, og den skal jeg bruge som kanter, men alle de andre, det er sådan klare, livlige farver. Så det er jo mit valg. Man kunne sagtens lave sin palette i for eksempel sådan mere afdæmpede, efterårsagtige farver med gyldne og brunlige og sådan noget. Det kunne også være rigtig, rigtig flot. Så, ja. Charlotte, du spørger, hvilken opskrift jeg strikker efter. Jamen, jeg strikker efter min egen opskrift. Jeg har startet med 67 masker, og det første stykke vej har jeg strikket frem og tilbage og øget, både i Ravland, men også hernede fortil. Og så har jeg samlet, og så strikker jeg simpelthen rundt og tager ud på hver anden pind, hver anden omgang. Så det freestyler jeg lidt derudaf, men jeg har beskrevet min opskrift, sådan løseligt i hvert fald, til min størrelse, inde på min blog på garngalleriet.dk, og der er I velkommen til at gå ind og kigge, hvis I har lyst til at se, hvordan jeg har gjort. Yes. Okay, det var vist nok temperaturstrik for i dag. Jeg glæder mig til i morgen. Men man bliver lidt fanget af det her. Det gør man virkelig. Det er meget sjovt. Og jeg har allerede en million idéer til flere temperaturprojekter, selvfølgelig. Temperaturapril. Okay, så var der jo noget med en UFO-afstemning, som jeg satte i gang sidste tirsdag, fordi jeg var blevet færdig med min færelkavl. Og jeg tog 3 UFO'er frem, som jeg bad jer om at stemme på, hvilken jeg skal fokusere på at blive færdig med næst. Og de 3 var A. Det var min hæklede sommersvætter, sommertrøje, sommerbluse hedder det, som hedder Isola, hedder opskriften. Den hækler jeg i Noro Uchiwa, som er et garn af bomuld og silke og viskose. Og jeg hækler på nål nummer 5. Det var den ene UFO. Og næste UFO, som jeg kastede op på skærmen, det var min melerede magi, Stephen West's Mild Magic, som jeg er gået i gang med for længe siden, og som har ligget stille også meget længe. Restegarner selvfølgelig. Og seeren var en endnu ældre UFO, som er et færdigt projekt, en cardigan, jeg har startet på. Inspireret af en vipseæderkop, som jeg en dag opdagede ude på gavlen. Rigtig, rigtig smuk æderkop, som har de der gule og sorte striber, og den sad der på den hvidkalkede gavl og så mega flot ud med ben ud i alle retninger og stor og flot. Så den tog jeg et billede af, og så tegnede jeg nogle mønstre op ud fra det. Og strikker så, eller gik i gang med at lave den her cardigan, hvor jeg har lavet, som jeg holder i sorte kopsgrå og meget lyse hvide creme og lidt helt lyst lavendel og så nogle gule farver. Og jeg er ikke kommet ret langt. Jeg er nok kommet 15-20 cm på bunden. Så. Men det var seeren. Og så bad jeg om at stemme for, hvilken jeg skulle koncentrere mig om næst. Og det var tæt løb. Rigtig spændende.
der var tre stemmers forskel mellem min vipsæderkop, som hedder Argiope sweater, eller Argiope cardigan, og melleret magi. Og fra melleret magi og til Isola, var der også tre stemmers forskel. Og det var Isola, altså den hæklede sweater, som fik flest stemmer. Så det er den, der bliver arbejdet på. Og den er snart færdig, kan jeg sige, fordi som I måske så sidste gang, så var jeg faktisk allerede startet på den igen. Okay. Det her garnet, som jeg bruger, det kommer i de her bamsenøgler på 200 gram. Skøn farve med dejlige tweed-effekter og ja. Lækkert garn. Og i går aftes, lukkede jeg faktisk af, eller afsluttede nedad til. Så bullen er færdig. Den her, den hægtes op og fra ned rundt. Bullen er færdig, og jeg er netop startet på det første ærme. Lige startet her, kort før jeg gik på. Så hvis jeg ikke strander på Sleeve Island i længere tid som skibbruden der, så er den her sørm snart færdig. Det glæder jeg mig til. Jeg synes, den er super lækker i farveforløb, og jeg elsker de her vandrette masker, kan man sige, det er. De ser i hvert fald vandrette ud. Sådan lidt forhøjet maskeomgangen her. Og de ligger jo sådan, at de afgrænser hul omgangene, og ellers så er det strangmasker det hele. Så. Det skal nok blive godt. Tusind tak, fordi at I gider at give jeres besøg med på mine UFO-projekter. Man kunne jo sige, se da bare, kom i gang. Det er du da gammel nok til selv at kunne finde ud af. Men det går altså nemmere for mig, hvis jeg føler, at I kigger med over skulderen og både hæpper lidt på mig og også siger, nå, hvordan går det nu med det? Er den snart færdig? Der skal sådan både lidt pisk og lidt gulerod til, så går det nemmere. Okay. Yes. Anna-Majbrit, du spørger, hvis min trøje ikke er færdig slut april, starter du så forfra med farverne? Du mener, hvis der ikke er længde nok på den 30. april. Men det bør der være, fordi jeg har regnet ud, at striberne hver dag stribes skal have lige præcis den bredde eller højde, der skal til for, at jeg ender på omkring et par 50 cm fra top til bund. Så det skulle passe, og hvis det ikke gør, så har jeg tænkt at lade kanten udligne det lidt, sådan at jeg laver en lidt længere kant, fordi jeg skal have en ordentlig længde på. Så med hensyn til ærmerne, det bliver jo efter april er slut. Så tager jeg simpelthen og bruger de samme farver, som er tilsvarende ned på kroppen. Så der kommer til at gå i hvert fald nogle dage ind i maj, inden den er helt færdig. Ja. Edderkoppen må kravle væk igen, skriver du, Pia. Ja.
Det må den. Men må den ikke, den kravler på banen en anden god gang. Ja, Merete, du spørger, om Isolde skal have lange eller korte ærmer. Og det ved jeg heller ikke endnu. Forløbig så satser jeg på lange ærmer. Vi får se. Yes. Goodie. Så har jeg farvet en lille smule. Jeg har farvet abborre. På Polworth. Blød og lækker. Tina, du spørger, hvilken opskrift der er brugt til sommerblusen i Isolde. Tak fordi du lige minder mig om det. Den kommer der. Isolde sweater. Og designeren til den, som jeg kan ikke lige huske på stående fod, hvad det er, hun hedder. Designeren til den, hun skriver, at hun har designet den under selvisolationsperioden i 2020, og deraf navnet Isolde. Man kan se inde på Ravelry, at der er mange, der har hæklet den, og rigtig flotte resultater alle sammen. Så. Og der er også variationer. Der er nogen med korte ærmer, og der er kortere og længere, og en masse forskellige garntyper, og vinterudgaver og det hele. Så det er en velgennemprøvet opskrift, og jeg synes, selvom jeg ikke har hæklet så forfærdeligt meget efter opskrift, så synes jeg, den er nem at følge. Det er tydeligt og struktureret sat op i opskriften. Så. Og så koster den kun 1 euro. Tilbage til farvningen her. Det var abborre, som er en klassisk farveholdning fra de gode gamle dage, hvor jeg den er inspireret af en gang, jeg var ude at svømme i en af vores fine skovsøer. Med svømmebrillerne på selvfølgelig, og der var dejlig solskinsvejr, og solen skinnede ned i vandet gennem vandplanterne, og jeg kunne se de der små, fine abborre med deres røde og orange finner. De smuttede ud og ind mellem vandplanterne. Det var så hyggeligt. Så det er simpelthen inspireret derfra. Yes. På Polworth. Og jeg har også lavet et par portioner på Rambouillet. Rambouillet, som tager farven rigtig, rigtig flot, dybt og klart. Det er en ret hvid fiber, og det er en ret finfibret fiber. Finfibret uld. Den kom til mig, den her portion Rambouillet, i ret tynde bånd, i forhold til, hvad jeg plejer at. Da jeg farver på 200 gram, så betyder det, at de her, den her slanke fiberpræparation, at der måtte jeg have endnu flere meter frem, end jeg plejer at have. Jeg havde simpelthen en anden løbelængde, hvis det giver mening. Så, og det gjorde, at jeg ikke rigtig kunne, jeg kunne ikke styre at pakke den på den her måde, som jeg ellers gør ved mine 200 grams bunter. Så derfor har jeg valgt, at Rambouillet-fiberen bliver lavet i flætninger. Så er der styr på det. Man kan godt se, at den er lang. Yes. Og jeg har også lavet en luksusflætning, og det er jo så 100 gram, og den plejer jeg jo at lave i sådan en flætning her. Det er en
PRC, som vi kalder dem her i huset, en Polworth rosenfiber og cashmere blend. Lækker, lækker blød og flot glansfuld. Og de hvide strejf, I kan se, det er rosenfiberne. Det er jo en viskosefiber, som ikke tager mod farven. Så ja. Om lidt, når jeg har fået lidt frokost, så går jeg i farveriet. For jeg skal lave testfarvning på en Tour de Fleece farve. Og til det vil jeg lige sige, at i år kommer der sandsynligvis to Tour de Fleece farver herfra. Vidt forskellige. Fordi jeg kunne ikke vælge. Og så blev vi her i huset enige om, at så laver vi bare to, så kan folk selv vælge, hvilken stil de helst vil have, hvis I skal være med til at spinde Tour de Fleece. Som for øvrigt starter lige i slutningen af juni i år. Jeg har lavet for et godt stykke tid siden lavet farveprøven på den første Tour de Fleece farve. Så i dag så skal jeg ud og teste farve toren. Meget spændende. De bliver helt vildt forskellige. Altså, det bliver sådan lidt polariseret. Så, ja. Og Tour de Fleece farverne, hvis alt går som det skal, så bliver det jo så månedens farve i juni. Det betyder så også, siden der kommer to månedsfarver i juni, så kommer der ikke nogen i maj, fordi jeg skal have tid til at farve Tour de Fleece farverne op, så de er klar til starten, til når starten går i slutningen af juni. Så det er det, der bliver arbejdet på i farveriet for tiden, udover selvfølgelig diverse bestillinger og sådan noget fra jer. Det skal I endelig blive ved med. Pia, du kan ikke finde Isolde på Ravelry. Jamen. Jeg finder lige linket til dig igen. Der. Isolde-sweater hedder den. Man kan også lave en søgning, og det, du staver det rigtigt nok med I-S-O-L-L-A. Isolde. Så hvis man går ind på Ravelry og ind på patterns og søger Isolde, så skulle den altså dukke op. Prøv igen. Ellers så sender jeg dig et link. Ja. Godt. Sådan der. På lørdag er der endelig igen strik ind i butikken, og det er fra kl. 13, når jeg lukker, og så til cirka kl. 17. Så der er I velkomne, hvis I har lyst til at være med til et par timers strik og spisning af god kage over fra vores gode bade, blablabla, over fra vores gode bager. Ja, der er plads til et par stykker mere. Jeg vil meget gerne bede om tilmeldinger, så jeg ved, hvor mange stole, der skal findes frem, og hvor meget kage, der skal investeres i. Thomas og jeg, vi har altså ikke godt af, at der er så meget til overs, så vi vil gerne have det afstemt sådan nogenlunde med, hvor mange der i virkeligheden kommer. Så hvis man gerne vil være med til strik ind, så giv mig en besked af en eller anden slags, ring eller skriv eller sms eller gør ved, så kommer I på listen. Isolde er uden bindestreg til sweater, skriver du, Jette. Det forstår jeg ikke. Jeg synes bare, jeg har kopieret derindefra. Har jeg ikke det?
skal lige finde ud af det igen. Isola. Der er en bindestreg på min. Mystisk. Fungerer det nu? Det håber jeg. Okay. Det var det der strik ind. Ja. Så der håber jeg, vi får en hyggelig eftermiddag. Det plejer det at være. Jeg ved, der kommer besøg fra Holbæk. Glæder mig til. Og ja, der kommer også en ny, som jeg ikke kender. Og så kommer nogle af de gamle. Og ja, så det er meget fint. Jeg glæder mig i hvert fald. Godt, nu vil jeg ikke forstyrre jer længere. Jeg vil få mig lidt frokost, og så kaste mig over testfarvningen til Tour de Flis farve nummer 2. Meget spændt på. Tak for jer, der er med på chatten. Tak for alle jeres kommentarer og likes og god humør og spørgsmål og det hele. Rigtig glad for, at I har lyst til at være med. Og jeg regner med at gå på igen næste tirsdag kl. 11, som så vanligt. Hvis ikke I hører andet, så er det samme tid, samme sted. Ja. Ha' det rigtig godt så længe. Tak for i dag. Og hyg jer derude. Hej hej.